sender Thorninger. Zuma rykker ind i feltet i stedet for at møde bolden her foran den. Og Arne Post! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Zuma. Piver for pokker, hvor er det flot det der. Det er en af de helt store oplevelser. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mester på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Ikke mindre end verdensklasse af Zuma.